for at lade være med at tænke så meget. Kom videre. Helt ærligt. Katrine, hvordan kan jeg komme videre? Jeg kom til Danmark 4 år siden. Indtil nu har jeg ikke fået opholdstilladelse. Og der er ikke engang chance for mig, at jeg kan få det. Og min forlovede. Min forlovede i Irak. Hendes eneste håb er mig. Og mig. Jeg kan ikke gå noget for hende. Så længe jeg ikke har opholdstilladelse. Vi kan ikke engang få et normalt liv her i Irak. Hvordan kan jeg komme videre? Jamen, ved du hvad, Daniel? Der er jo din forlovede, mit hjemland. Det er det eneste, du snakker om. Kan du ikke bare sætte det til side og tænke lidt mere klart? Mener du det? Mener du det, at jeg kan sætte det til side? Hvordan det er, når det er en del af mit liv? Katrine, altså du skal lige vide noget. Jeg kom til Danmark. Det er ikke fordi, jeg hader mit land. Eller jeg hader mit hjem. Nej, selvfølgelig. Hver eneste nat, jeg savner min barndom. Mit hjem. Min by. Mine venner. Og min elskede. Min forlovede. Som hun har gjort alt godt for mig. Og hun har en speciel plads i mit hjerte. Katrine, du bliver nødt til at forstå, at vi er kristne. Vi er kristne fra Irak. De første mennesker, som de kom til Irak. Katrine. Og vores historie, som er Babylon, Akkad, Assyrien, Sumer, den er blevet kendt over hele verden. Jeg kom ikke til Danmark, fordi jeg mangler mad, eller har jeg råd for penge. Nej. Det var heller ikke mit valg. Jeg blev nødt til. Jeg blev tvunget til det. Mig og min familie. I Irak. Jeg kunne ikke engang. Jeg kunne ikke engang få en mulighed at være færdig med min uddannelse. Studere. Og her i Danmark, der er heller ikke en mulighed, at jeg kan få et normalt liv. Her, det gælder ikke et liv. Katrine. Altså mig, jeg føler mig som om, jeg har ingen sjæl inde i mig. Katrine. Det er svært. Det er i hvert fald svært. Du bliver nødt til at forstå det, Katrine. Du bliver nødt til at forstå det. Daniel, det gør jeg. Jeg forstår dig rigtig godt. Jeg ved godt, at alt det her, det må have været en stor og meget stor omvæltning for dig. Ved du hvad? Gid jeg sad i regeringen, så ville jeg have givet dig opholdstilladelse med det samme. Ved du hvad, Daniel? Du er en vidunderlig, ærlig og rigtig godt menneske. Og du har så mange kvaliteter, som det kan bruges her i Danmark. Jeg beundrer dig rigtig meget. Ved du hvad? En gang imellem, så ønsker jeg bare, at vi to vi kunne blive sammen. Jeg ønskede bare en dag, at du kunne elske mig lige så meget, du elsker din forlovede. Daniel, giv mig en chance. Lad være med det. Jeg elsker dig. Vent lige. Jeg vil ikke høre det. Katrine. Du er min veninde, og ikke mere end det. Altså min følelse er for min forlovede, ikke til dig. Og du skal heller ikke tro, det er fordi du er dårlig, eller nej. Katrine, jeg synes i hvert fald, du er smuk, du er sød, og du er rar. Og her i Danmark, jeg kender rigtig mange mennesker, som så søde og rar som dig. Please, det skal du ikke sige det der. Du er min veninde, og ikke mere end det.